Hej, mit navn er Ida Terkelsen, og i dag vil jeg snakke om mit eget forbrug af cannabisolie, og det vil jeg gøre i den anledning af, at fra 1. juli så bliver det lovligt at sælge. Hvilket jeg gerne vil dele mere om med jer i en anden video. For jeg vil ikke starte min egen business op, men jeg vil lukke jer ind i det miljø, hvor jeg tidligere har købt. Og det vil jeg forklare meget mere om i en anden video. Ja, jeg har gennem tiden, gennem flere år, været igennem flere forskellige slags cannabisolier. Og gennem sådan nogle rigtig tykke, fede, virkelig ulækre nogen, og nogle, hvor man ikke kunne mærke noget som helst indtil. Og det er altså min mors fortjeneste har fundet frem til det her, hvor vi kører nu. Hvor som et af de eneste steder bliver man heller ikke grebet for ens penge. Folk tager sindssyge mængder penge for CBD-olie, cannabisolie. Og det her sted, det hedder QVG, og jeg vil gerne fortælle jer mere om, hvordan I kan købe derigennem, og I kan blive oprettet under mig. Man skal have man skal have en person som en vej ind i det. Ja. Og hvis I er interesseret i det, så vil jeg rigtig gerne lave en video om det, og lave en guide, hvor jeg også lige viser computer frem, viser hvordan I gør, fortæller om alle produkterne inde på siden. Ja, det kommer der en video med. Den her video, det er min egen erfaring. Den olie, jeg tager, den ser sådan her ud. I kan sikkert ikke se det skid. Ja, den ser sådan ud. Og jeg tager 3 dråber om morgenen, og hvis jeg er hjemme, så tager jeg dem igen sidst på eftermiddagen, også 3 dråber. Ofte så er jeg rundt omkring, og er ikke hjemme til at tage dem. Men det er klart, det er ideelt. Jeg koger så meget. For at satan har varmt. Det jeg tager det for, det er ADHD, og det er for angst. Og jeg mærker en enorm hjælp på begge dele. Specielt angst, når at jeg tager dem, som jeg skal. Det tror jeg alle, der har været vant til at tage medicin i alle mulige former, eller skulle tage noget hver dag, kender det med, man glemmer det i en periode. Og nu har jeg lige haft en periode, hvor jeg har glemt det her. Og så jeg kunne mærke, at jeg havde glemt det. Det var tilbage som før, og det fik mig virkelig til at indse, hvor meget det hjælper mig. Specielt nu, hvor jeg startede op igen. Jeg skal lige have noget ved for mig med. Jeg har ikke noget ved for mig med. 28 grader, ikke? Det er hot, når man skal lukke vinduet for ikke at få lyd fra gaden med en video. Og jeg vil dele det her med jer, fordi netop fordi at nu er det lovligt, og nu er det ikke lige så en big deal for mig at snakke om det her på YouTube, som jeg tidligere har tænkt, det har været. Og det gør for mig med de her 2 ting, det er forskellige, hvilke dråber man skal tage, alt efter om man tager det for generelt bare at have det lidt bedre, om tager man det for psykiske lidelser, eller for fysiske lidelser. Og jeg tager det så for psykiske lidelser, og jeg kan mærke, altså, det er 10 gange bedre, end når jeg har været på noget medicin. Medicin har heller aldrig rigtig fungeret for mig, som det faktisk gør for de færreste. Og med det her får jeg ligesom det, der bør være udbyttet af den medicin, man tager, uden bivirkningerne. Jeg tror, jeg dybt seriøst vil gå så langt at sige, at de her dråber lidt har givet mig mit liv tilbage. Specielt fordi, at både med ADHD og angst, så kan man godt ende ud i lidt en, hvordan fuck klarer jeg nogensinde livet følelse. Og nu føler jeg faktisk, at jeg kan overskue og klare livet igen. Og det lyder som en depressiv tankegang, og sådan jo, til tider har det også været en depressiv tankegang for mig. Men nu med det her, så er jeg ude af den. Jeg tror på mig selv igen. Og det tror jeg faktisk er noget af det største, det er, at jeg begynder at tro på mig selv, og tro, at jeg faktisk kan noget. Eller sådan, at jeg er i stand til at gøre det, som jeg før ikke var i stand til, på grund af de her lidelser. Lidelser, skrækkeligt ord. Jeg skal sige diagnoser. Det er ikke noget, jeg sådan normalt plejer at tale så højt om, så jeg er ikke lige vant til, hvordan jeg skal sådan sætte ord på det. Så det er ikke fordi, jeg vil lyde mega nederen omkring diagnoser. Har den selv, så ja, disclaimer, eller whatever, I ved hvad jeg mener.
det er jo ligesom min intro til, at jeg gerne vil lave mange flere videoer omkring det her. Og jeg vil gerne lave enkeltvise videoer omkring forskellige slags olier, og jeg vil vise jer, hvordan man køber det. Jeg vil svare på jeres spørgsmål omkring det. For jeg har virkelig sat mig godt ind i det her, og er blevet tilegnet titlen som repræsentant for det her, fordi jeg netop vil til at starte det her op for jer, hvor jeg fortæller jer, hvad der er og vide om det i forhold til det her firma, som jeg kører det hos, og har kørt det ved i godt et halvt år. Ja, skriv gerne i kommentarerne, hvis det interesserer jer, og hvad I gerne vil vide, og jeres egne erfaringer, hvis I selv har gjort jer nogle erfaringer. Og ja. Og så ja, like, hvis I synes, det virker som en god idé for min kanal. Ja, YouTube-sproget. Okay, tak for i dag. Det var den video.